Hej. Så er vi så nået 100 likes. Det vi bare vil sige til jer derude, det er at skal vi lige prøve igen også. Hej. Så er vi så nået 100 likes. Det er så mange her. Hvor er man her? Ja. Fucking mange. Og det vil bare altså og altså det vil vi bare gerne sige tak for. Vi vil gerne sige 100 tak. Vi går en tur i vores udslidte fans, går ned ad vejen og hilser på alle vores fans. Vi laver en ny vlog, der handler om 10 ting. Jeg hører min telefon ringe, ding-a-ling. Det er nogen, der spørger, om vi vil være kendte. Jeg siger, hey, du må lige vente, for først skal vi fejre vores 100 fans. Jeg køber også et par vans. Vi er toppen af poppen, ikke? Det er vi. Det er os. Vi har fået en pokal. Vi er diktatorer, det er os, der befaler, at I skal komme og give os nogle flere pokaler. Først vandt vi en, så vandt vi to. Hvad bliver det næste? Måske tre. Jeg har lige fået en sms. Det er Obama. Jeg skal over Obama. Jeg er ikke så god til det. Hello. Congratulations with the 100 fans. You are still nice. Jeg sagde til ham, de er ikke særlig flotte. Han kiggede på mig og sagde, hvorfor ikke potte? Jeg sagde bare, jeg synes ikke, de er særlig pæne. Han sagde, nu kan du godt tage med. Og en af de mange fans, det... Hvad laver du her? Det var jo bare for sjov og slet ikke noget seriøst. Nej, nej, og vi blev enige om, vi bare kunne ses lidt løst. Det passede mig, det er fedt. Du skal ikke, det skal jeg noget selv med. Nå. Kan vi ikke være med to kaffe og en lidt mælk? Jeg vil gerne have sukker. Ja, vi vil bare lige os tilbage og sige, at vi skal lige... 100? Er det kaffe der, Philip? Nej. Hvad bliver det næste? 101 fan. Hvem ved det? Måske. Er jeg stadig med på billedet? Ja, du er stadig med. Fedt, mand. 100 fans, er det ikke vildt? Hvad bliver det næste? 102! Man, 102? 101. 101, mand. 101 fans. Det skulle være mere end 102. 101. Meget lang video, det her. 100 fans, altså. 100 fucking fans. Uden banker. Det gør Peter Anker. Hvem er det, der kommer ind? Det er Peter Sukkerpind. Stikke. Stikke. 100 fans. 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 For. I så fancy. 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 Hvad fanden er en si? Hvad fanden er en hvad? Okay. Ja, det er virkelig kan løbe. Jeg har noget hår, som jeg lige har fået flettet ude på toilettet. Jeg ved måske godt, at jeg har lidt dobbelt hage. Det har jeg fået, da jeg spiste en lyses dag. Guds og kage. Når vi går ned ad folden, kan vi høre pladsen. Og det ingen kigger på det, når de kan have den af en mand.